Tak for mig. Hvorfor hænger du sådan med næbet? Skal du være glad? Livet er en gave. Et smil kan rumme mange ord. Et blik er stærkere, end du tror. Er hjertet rent og tanken fri? Er alt det rene trylleri? Kan du have en god dag? Ved du hvad, skat? Det er meget nemmere, hvis jeg lige løber over til autoreklamemanden og henter varevognen. Så ses vi derhjemme, ikke? Det er godt, skat. Ved du hvad, skat? Du filer lige lovligt mig på koblingen, ikke? Prøv at lade den arbejde selv. Ikke? En kop. Så er det?